Hej Liv. Jeg vil gerne lave den her video til os to, fordi vi har kendt hinanden over et år. Og jeg har altid tilbragt den tid, vi har haft sammen. Og ja. For den første dag, vi mødtes, der var, jeg kan ikke huske, om det var der, vi var på Trælnæs med jeres klasse. Eller om det var den aften, hvor du skulle spille for forældre og sådan noget. Og jeg vil gerne sige, at du var virkelig god til det uden mikrofon. Du sang godt. Jeg mener det helt seriøst. Du er fantastisk. Men den dag var fantastisk for mig. Jeg vidste bare, fuck mand, vi kommer til at være sammen for evigt, os to. Og da jeg så fandt ud af, at du godt kunne lide cosplay, men godt kunne lide anime og manga og sådan noget, så vidste jeg bare, at du skulle prøve at tage til cosplay walk for første gang i vores liv. Og det ville bare være så fedt for os to. Og det blev det, og vi har blevet ved med at cosplay siden den første gang. Og jeg har altid elsket at se dig i cosplay, eller bare være sammen med dig, hvis vi til cosplay. Charmerende. Ja. Ja, undskyld, jeg har den lige på min computer, så ja, okay. Så den dag, hvor jeg så var i Legoland sammen med dig, og sammen med Bertel selvfølgelig, det var også helt vildt fedt, for vi havde så sjovt sammen, og jeg kunne bare virkelig godt lide det. Vi hyggede os. Stop så. Og så siden den dag, vi mødtes, har vi altid bare haft det sjovt. Og vi kan lide samme ting, og vi elsker bare at være sammen. Og vi kan virkelig bare snakke. Det er helt faldigt. Jeg ved aldrig, hvornår vi kan være stille. Og det er så, når vi er fra hinanden til cosplayvoksen, hvor jeg er der, og du ikke er der, så er jeg generet. Så er jeg ikke tale med folk. Når du så er der, og jeg ikke er der, så er du også generet. Men når vi er sammen, så står vi sammen og snakker. Enten med andre mennesker, eller med os selv. Eller også to sammen, jo. Ikke os selv, hvor dumme tror vi er. Ja. Jeg har bare gerne sige, Liv, jeg elsker dig. Og jeg har elsket den tid, vi har været sammen. Og jeg håber virkelig, vi vil være sammen for evigt. Jeg håber virkelig, vi vil være bedste venner. For du er min bedste ven. Du er min søster. Du er min kone. Du er bare alt for mig. Godt nok ikke min kæreste. Den er betrayed. Men nu er min kone. Det er også godt. Vi er gift. Ja. Vi er ikke lesbiske. Okay, jeg ødelægger den her video lidt. Ja. Godt. Vi har sat sammen. Nej, lad nu være med at ødelægge den her video her. Hvad fanden? Godt. Men jeg har lavet den her video her. Som en minde. Eller som en slags jubilæumsgave. Jeg ved ikke hvad. Der kommer nogle billeder af os to sammen. Og vores første yndlingssang sammen. Knives and Pins. Prøv at jeg snotter, så jeg kan ikke. Det er lidt svært for mig. Knives and Pins. A Black the Brights. Ja. Jeg hader at være syg. Nå. Jeg vil bare gerne sige, Liv. Jeg elsker dig. Håber snart. In looking at young people involved in the occult, do you see any particular type of dress? I have personally observed people wearing black fingernails, having their hair painted black, wearing black t-shirts. Sometimes they will tattoo themselves